Jesper fra jesperbergstrøm.com. Jeg håber, du har det godt. Se, der er en ting, jeg tænkte over, og det er noget, der er rigtig, rigtig vigtigt, hvis du er selvstændig, eller du er iværksætter, eller godt vil have dit eget. Og det er et begreb, som desværre rigtig mange forbinder noget negativt med, kan jeg høre derude. Og det er begrebet salg. Ved du hvad? Altså, jeg oplever, at der er rigtig mange mennesker, der gerne vil starte op selvstændigt. De siger, at jeg er en super god coach, eller spirituel vejleder, eller rådgiver, eller grafiker, eller der er et eller andet, man rigtig godt kan finde ud af. Og så tænker man, okay, nu har jeg været skidegod til det her. Jeg ved bare alt om det. Jeg har læst de tykkeste bøger, jeg har taget den vildeste uddannelse, jeg har arbejdet, og haft succes i et job i en stor virksomhed, og nu vil jeg starte selvstændigt. Og starter folk selvstændigt, og så lige pludselig finder ud af, at det er faktisk ikke så nemt, som man troede. Og en af de ting, som jeg hører de fleste mennesker siger, det er, at de siger, det er skidesvært at sælge. Og jeg er jo ikke sælger. Altså, jeg skal ikke sælge, fordi jeg skal jo bare levere. Og jeg er skidegod til mine ydelser, og jeg er specialist på det område. Men jeg får ikke rigtig solgt noget, fordi jeg er ikke sælgertypen. Og jeg har ikke lyst til at sælge, fordi det bliver for slæsk og for overfladisk osv. Nu skal jeg fortælle noget. Det allervigtigste i en forretning, det er at sælge. Selvfølgelig skal du have et produkt, men du skal også kunne sælge det. Og problemet er bare med rigtig mange mennesker, at de forbinder salg med noget negativt. De forbinder salg med, at man skal proppe noget ned i halsen på noget, som kunden ikke har lyst til, eller man skal overtale dem til at købe noget, de ikke rigtig tænder på eller er motiveret for. Og det er fuldstændig forkert. Salg er at hjælpe kunden til at træffe en god beslutning. Det er salg. Salg er også at være flink, og salg er at kommunikere det budskab, eller de løsninger, eller det produkt, du har til kunden, så de får et bedre liv, eller et lettere liv, eller de vækster sin forretning, eller de tjener flere penge. Det er salg. Så hvis du forbinder salg med noget negativt, så er det altså rigtig svært for dig at starte din egen forretning. Og lige meget, hvor godt et produkt du har, medmindre du har monopol på et eller andet, så lige meget, hvor godt et produkt du har, så kan du være lige så sikker som Nationalbanken på, at det selv er ikke sig selv. Du skal ud og sælge. Du skal ud og kommunikere til andre mennesker, hvad du har, hvad du kan hjælpe med, hvad du kan tilbyde. Fordi hvis du ikke siger det, hvordan i alverden skulle de så nogensinde vide det? Så salg handler om at kommunikere dine budskaber og hjælpe andre mennesker. Jeg synes, du er rigtig flink, hvis du har noget, der kan hjælpe mig. Så synes jeg, du er rigtig flink, hvis du kommunikerer det videre til mig. Og jeg synes, det er rigtig tavligt af dig, hvis du har noget godt, du ikke kommunikerer til mig. Så du er nødt til at kommunikere til andre mennesker. Du er nødt til at være der. Du er nødt til at være en top of mind hele tiden. Coca-Cola og Nike og McDonald's, de reklamerer også hele tiden. De skal også hele tiden være en top of mind. Hvis de ikke er det, så er der nogle andre, der overtager. Så salg er at hjælpe kunden til at træffe en god beslutning og kommunikere, hvad du har og hvad du kan hjælpe med. Så bare derudaf, så se at gøre det, fordi det er en disciplin i sig selv. Man kan ikke bare lære at sælge på en dag. Det er ligesom at lære at spille golf. Det kan du ikke bare gøre på en dag. Du skal træne det, og der findes masser af mennesker derude, der kan hjælpe dig med det. Så har du problemer med at sælge, så lær det. Find nogen, der kan hjælpe dig. Der er masser af online kurser, der er bøger, jeg kan hjælpe dig. Jeg kan fortælle, hvad jeg selv har gjort. Så se at komme ud af, og så forbind salg med noget positivt i dit eget hoved. Salg er godt. Vi ses.